Ja, denne gang vil jeg ikke rapportere fra Vildmarken, men fra Aarhus, hvor min datter og svigersøn, de har købt et hus fra 1967. I september sidste år købte de det, og vi har så været i gang med at renovere det. Vi har renoveret den første halvdel af huset, hvor der er 5 børneværelser og 2 badeværelser. Det renoverede vi fra de købte i september og så frem til jul. Og jeg tror, vi har regnet lidt ud på, at vi var afsted her i Aarhus i 14 weekender fra september og så ind til jul. Det var ligesom første etape. Så havde de lige en pause på nogle måneder, og så gik svigersønnen på barsel, fordi at de har faktisk lige fået tvillinger. Og da han så gik på barsel, så besluttede de sig for, at de ville gå i gang med at renovere den sidste halvdel. Og det er så køkken og alrum og bryggers. Og det har vi så været i gang med siden april måned. Og vi har haft banket gulvet op og lagt gulvvarme, spånplader og varmeslanger. Og så er vi nu ved at sætte køkkenet op. Og det er sådan et IKEA køkken, så det har været Lego for voksne. Vi har været i gang med at samle 21 IKEA-sektioner. Så det blev vi helt gode til sidst. Og nu er vi så i gang med at lægge parketgulvet. Og det gik egentlig fint nok, indtil vi fandt ud af, at de havde leveret en forkert kvalitet, en rulle af forkert kvalitet af det her skum, som ligger nedenunder parketgulvet. Så det er svigersønnen lige ned og få byttet en enkelt rulle af. Og så kan vi komme videre. Og i den pause, så tænkte jeg, så kunne jeg lige rapportere lidt om situationen her i Aarhus, hvor vi er i gang med at renovere datterens køkkenalrum. Det var alt herfra. Morgen. Med reportage fra dag 2 på Klokkerfeltet 89. Det er dag den 23. august, og dagen, hvor datterens tvillinger skal konfirmeres. Så det er vi inviteret til kaffegimmick her klokken 3. Så klokken er nu lidt i 12, så vi har lige en lille pause, inden vi skal i bad og klædes i fint tøj. Og jeg er igen alene på byggepladsen, og derfor var der lige et par minutter til at lave lidt reportage herfra. Vi har lovet at få lagt en hel del gulv siden i går, og vi forventer, at vi kan blive færdige her i dag. Og vi forventer faktisk også, at vi i løbet af september vil være færdige med ombygningen. Så i tilfælde af, at jeg nu skal deltage alene i Vildmarken, så ser tidsplanen for det her projekt fornuftigt ud i forhold til, at jeg så ikke vil have mulighed for at hjælpe med projektet et par måneder. Jeg sidder også her med et klassefoto fra 1. A fra Vejgaard Øster Skole, årgang 1970. Og hvorfor gør jeg det? Jo, fordi at den 8. maj 2027, så er det 50 år siden, at jeg blev konfirmeret sammen med den her klasse, eleverne fra den her klasse. Og i Sønderjylland, der har man en tradition, der hedder guldkonfirmation, som er på 50-årsdagen, for man blev konfirmeret. Og jeg kontaktede så præsten fra Vejgaard Kirke og spurgte, om de kendte til traditionen guldkonfirmation. Nej, det kendte de ikke noget til. Men jeg spurgte så, om jeg måtte have lov til at indkalde mine konfirmander og samles på kirken et sted, eller samles ved kirken et sted, men der var i hvert fald ikke plads i kirken, fordi at hun skulle konfirmere et hold klokken 9 og klokken 11. Og der var kirken fyldt med med konfirmander og tilhørende. Så vi kunne ikke være i kirken i hvert fald. Men hun kunne tilbyde, at vi kunne sidde i noget tilstødende lokaler. Men for at man kan samles sådan en klasse 50 år efter man konfirmeret, så er det en god gang sporløs. Fordi at der er mange af dem her, som er forsvundet, eller som jeg ikke har sporene til længere. Men via de sociale medier har jeg fået kontakt til 5-6 stykker af dem. Men der er i hvert fald et par stykker, som
jeg meget gerne vil mødes med igen, og som jeg ikke har lykkes med at opspore. Der er i hvert fald en Annette Christensen her fra klassen, som vi boede lige over for os, da vi boede på Rittervej, og hende legede jeg rigtig meget med, indtil vi blev konfirmeret cirka. Så var det der drenge pige noget der. Det var ikke fordi vi var forelskede i hinanden, eller havde vi var bare gode venner. Og da vi så blev konfirmeret, så gled vi mere og mere væk fra hinanden. Og så er der også en, der hedder Søren. Jeg har faktisk ikke engang hans efternavn. Men jeg håber på, at jeg kan finde ud af, hvad han hed til efternavn. Fordi han var også en af mine gode kammerater. Faktisk havde vi en lille episode, hvor klassen var på udflugt over ved en af vores lærers sommerhus. Og da vi skulle hjem igen, så var der 2 elever, som ikke blev kommet med hjem. Det var Søren og mig. Så da vi kom tilbage til sommerhuset, ja, I kan lige se, det er mig der, og Søren, det er ham der. De 2, de blev glemt op ved sommerhuset, da læreren besluttede, at nu er det tid til at køre hjem. Så da vi så kom tilbage til sommerhuset, så var blev vi lidt kede af det, fordi at de var jo kørt væk, de var jo kørt fra os. Og hvad skulle vi gøre? Så gøre på dem. Ja, det er noget af en historie, så der kan jeg måske fortælle om den anden gang, hvad der skete. Hvordan vi kom hjem. Dengang var der ikke noget, der hed mobiltelefoner. Det var fastnettelefoner. Så der var ikke så meget hjælp at hente der. Men ellers for ugen, den kommende uge, når jeg nu kommer hjem, nu sidder vi i Aarhus, og når jeg så kommer hjem, så har jeg også en plan for, hvad jeg skal nå i løbet af ugen. Jeg har fået fat i et par rafter mere, således at jeg kan prøve at lave en ræling, som er med lidt længere planker, således at båden kan blive lidt længere. Så håber jeg også, at jeg får noget feedback fra Gråsten Statsskovdistrikt, fordi de vil prøve at undersøge, om de kunne finde et grantræ, som jeg måtte have lov til at afbakke. Og hvis det bliver tilfældet, så skal mig og Tobias ned og prøve at tage barken af det her træ. Så det bliver også spændende. Og Tobias, han sejler jo også kajak. Og hvis jeg nu skulle være så heldig at blive castet, så vil jeg godt prale lidt af, at jeg kan lave en grønlændervending. Og så det skal jeg nok også lige ned og øve lidt, inden at jeg kan det helt skarpt. Jeg har kunnet sidst, jeg havde behov for det, men det skal nok lige øves en gang mere. Så det er i hvert fald også noget af det, der ugen står på. Og så er jeg i gang med at renovere en gammel motorcykel fra 93, tror jeg det er, sådan en gammel militær motorcykel. Og den skal have malet stillet, så jeg skal lige have det gjort klar til at det kan komme til maleren, så jeg kan begynde på at genopbygge motorcyklen. Og det bliver også noget af et projekt. Men nu må vi se, om jeg skal lige udskyde de projekter et par måneder. Men som sagt, det var lige lidt kort nyt her fra Klokkefaldet i Aarhus, hvor vi skal til tvillingernes 1-års fødselsdagsfest her om et par timer. Hej så længe.